Hej sammen, Axel her, også kendt som Den Danske An, og velkommen tilbage til en ny Et Kig På. I denne omgang, der tager vi et kig på spillet Warno. Det er lavet af Eugene Systems, som jo er dem, der også har lavet spil som Wargame og Steel Division, både 1'eren og 2'eren og de forskellige Wargames. Hvad hedder det? Og det her spil, det minder rigtig, rigtig meget om Wargame, med nogle ændringer. Altså i virkeligheden er det Wargame, bare i en forbedret version. Der er en masse quality of life forbedringer, som vi vil kigge på, når vi går ind i en kamp. Og så er der en kæmpe, i hvert fald efter min mening, en kæmpe forbedring af både lydkvaliteten, det vil sige, at våbnene lyder meget mere realistisk og har mange flere forskellige lyde. Og så, grafikken har simpelthen fået et kæmpe nok opad. Og en af de andre ting, de så også har lavet om, det er, at det er mere i 80'erne, så det vil sige, det er den kolde krig, men det er ikke som Wargame. Altså Wargame, det er i hvert fald den store forskel til Wargame, det er, at der ikke er sådan helt moderne ting. Man er nede i 80'er-tingene og slut 80'er-tingene, men man kan ikke gå op sådan og få nogle moderne prototyper og sådan noget mere moderne våben, som man jo kan i Wargame. Og jeg vil egentlig starte med at gå ind i Armory, og så kan vi kigge på dækbygning. Og som I kan se her, det er det her, jeg mener med, grafikken er bedre. Prøv at se, især på infanteri kan man se det. Grafikken er meget, meget, meget federe. De har en dragon, de her US paratroopers. Og her der har vi nogle, også et airborne team. Og her der har vi nogle engelske tropper. Skal vi lige se, hvad quality er de... Det er normal quality. Men ligesom i Wargame og Steel Division, så bygger man et dæk. Og det fede ved det, efter min mening, det er, at man kan bruge lang tid på at finpudse et dæk, som er det, du så tager med i krig, til din spillestil. Så hvis vi nu tager et specifikt, division template, så kan man lave divisionerne på meget forskellige måder, alt efter hvad for en slags spillestil, og hvad man godt kan lide at bruge. Og det giver virkelig en fleksibilitet, så to personer kan lave to dæk med den samme division, og så stadigvæk få to forskellige sådan, slags spillestile ud af det. Selvom det måske overordnet vil være lidt af den samme vej, så kan der være nogle ændringer i, hvad for nogle slags vehicles, hvor meget supply man tager med, og sådan noget i den stil. Og som I kan se heroppe, så er det de forskellige lande, der indtil videre er i spillet. Og jeg har glemt jo selvfølgelig at sige, at spillet stadig er i early access, så det ikke er færdigudviklet endnu. Men formentlig kommer der flere fraktioner, og udover flere faktioner, så kommer der sikkert også flere divisioner. Så det der er, at man kan vælge en faktion, og så lave en... Inden for den faktion kan du så også vælge en division, som så er den, du laver dit template fra. Så det er meget ligesom i Steel Division, og ikke så meget ligesom i, Wargame, hvor at du i virkeligheden kan lave et dæk, hvor du bruger alle deres ting fra et land, så det er mere landet, du vælger. Du kan så fokusere på, skal det være en armored division, så der er nogle ting, der bliver limited lidt, der er nogle ting, der bliver dyrere, nogle ting, der bliver billigere. Og sådan er det altså stadigvæk. Hvis du vælger en panserdivision, så vil du have billigere, er det billigere at putte point i panserdivisionen. I forhold til, hvis du vælger en infantry division, jamen så vil det være billigere at putte penge, eller at putte kort i din infanteridel, og så vil du kunne putte færre i din panserdel. Så det giver selvfølgelig mening at vælge en division template, der fungerer til den slags her, du godt kunne tænke dig at bygge. Vi kan lige kigge på det, jeg har lavet. Jeg har lavet et her, som er en Panzer Grenadier Group, så den division, den bruger, det den her Panzer Grenadier, nej, hvad er det den? Nu skal jeg lige huske helt sikkert, hvad det er for en. Lad os se, hvor havde vi Axel der? Det er den her. Så det er Panzer Grenadier Division, Second Panzer Grenadier Division. Og der har jeg så lavet, vi kan lige prøve at gå ind og kigge på den her, Edit. Så kan I se, at jeg har taget noget supply med, så har jeg valgt rigtig meget infanteri. Jeg skal have bygget lidt om på den her, for jeg har helt for mange af de her, jeg har for mange af sådan nogle Milan-fyre, dem her, dem har jeg for mange af. Jeg nåede ikke at bruge dem, dengang jeg spillede med dem, så jeg kan måske fjerne en af dem.
og så måske putte noget mere enten i noget air, eller i måske i helikopter, selvom det godt nok ikke er det mest spændende helikopter, jeg kan få. Eller måske noget mere AA, eller artillery kunne også være spændende. Så det er artillery der. Der kunne jeg måske godt putte en ekstra ting i, hvis jeg nu fravælger bare en af mine infanteriting. Men det har været billigt for mig at købe så meget infanteri her, så det er meget godt. En anden ting, jeg måske også kunne ændre, hvis I kan se, så skulle jeg nok have den bedste marauder på så mange af dem som muligt, sådan så vi har et har så mange missiler med som muligt. Det kan vi lige prøve at ændre, bare lige fordi det var noget, jeg havde tænkt, jeg ville ændre. Her der har vi igen, den skal have de her Milan-missiler. Den her, det er Panzer Grenadiers, de kommer så ikke i Milans, men det går nok. De kommer i den der. De her Milans, det kan så være, det måske er dem, vi fjerner. En af. De her, de er dog gode, og de her, de er dårlige. Prøv at se. De her, de bruger PLR Milan, og de her, og de her, de kommer med Milan også. Det er sgu lidt svært. Men jeg kunne i hvert fald godt tænke mig at fjerne en af dem. Men det er måske ikke lige nu, vi skal gøre det. Det kan se, der er nogle lidt forskellige versioner af de her. Vi kan tage dem her måske Marauder. Så vi vil hellere have den bedste Marauder til vores tropper her. Og de her, de skal også bare komme med den bedste Marauder. Så mange missiler er med som muligt. Men det var egentlig jo ikke det, vi skulle kigge på. For vi skulle faktisk prøve at lave vores eget dæk helt fra starten af. Så vi går ind under Battle Groups, og så siger vi Create. Og så tænker jeg, at vi tager, for at hygge lidt med det, så kan vi tage 5. panserdivision. Panserdivisioner er ret nemme at spille med. De har nogle dyre units ind under kampvogne. Sjovt nok. Men fordi, ja, det er jo selvfølgelig kampvogne. Men de er gode til at holde. Og det er altså vigtigt, at de er gode til at holde. De er nemme at bruge. Det er, infanteri er svære at bruge. Men som vi kan se her, hvis vi går ind under infanteri, så bliver de ret hurtige og dyre her. Og hvis vi så går ind under tank, jamen, så er de meget billigere pointmæssigt herover. Så de koster et activation point helt op til her, og så begynder de at koste 2 og så 3. Og vi har 50 i alt. Men det er altid vigtigt at have sådan noget logistik med. Og der er, som tyskerne her, har vi to forskellige slags. Og I kan se, de her to, de er faktisk nærmest ens. Den eneste forskel er, at den her kører langsommere. Men så er den amphibious, og har lidt mere defense, hvilket jo er en meget god idé. Og så har den, det der er vigtigst, den samme mængde supply, så den tænker vi tager en af. Så kan jeg godt lide at have en af de store her. Sådan så man måske sammen med noget tungt artilleri eller et eller andet. Nu kan vi lige tjekke, hvad for noget artilleri vi kan få. Det kan vi lige tjekke. Der. Hvis man kan få for eksempel den her Mars, så kører sådan en, og så have sådan en af de her kæmpe store, der står, som kører midten. Det er altså ikke en helt dårlig idé. Så skal vi have nogle, måske en omgang af de her små mere, for at være helt sikre på, at vi ikke løber tør. Normalt vil jeg ellers måske også, man kan også tage en, med nogle divisioner, en der kommer flyvende. Den kan være smart, så man kan flyve den ind et sted hurtigt, for den vil jo selvfølgelig komme hurtigere frem end flyvende supply, men det har den her panserdivision ikke. Det her supplies, det skal bruges til ammunition, det skal bruges til at reparere vehicles, og det skal også bruges til at resupply soldater, så vidt jeg husker, og så benzin. Der er benzin i Warno, ligesom der er benzin i Wargame. Det er der jo ikke i Steel Division. Så man skal huske virkelig at sørge for at have supplies nok med. Og jeg tror altså, at vi kører for en sikkerheds skyld, at vi tager en ekstra supply. Så skal vi have nogle command vehicles. Og vi kan faktisk tage en ret crazy command vehicle her, en Leopard 1. Og det er fordi, vi er en panserdivision. Så tror jeg egentlig, vi vil tage den, for den vil kunne holde sig ret meget. Selvfølgelig, command vehicles skal bare stå i de her zoner, man skal overtage. Men det kan altså stadig være ret smart, at dem i frontlinjen måske er en lille bitte smule bedre beskyttet. Og her der tror jeg, hvis altså dem her, den allerbilligste command vehicles, det kan stå i zoner, der er ret sikre. Men hvis de så ikke er så sikre, så kan vi smide den i kampvognen derhen. Så den tager vi altså.
Så skal vi kigge på noget infanteri. Det er jo altid vigtigt, når du er, når du har en panserdivision, at du har noget infanteri, du kan sætte ind i og have rundt om din kampvogn til at støtte dem. Vi behøver måske ikke så mange af de her Milaner. Det er sådan en anti-tank infantry, men vi har derimod nok mere brug for nogle pansergrenadiers. Vi kunne også tage en pansergruppen fyrer her. Den er måske ikke helt dårligt. Det er sådan en infanteri kommandør, som så også kan overtage områder. Og ham kunne vi så sætte til at komme ind i en marauder. Der er to forskellige, vi tager sådan en dyre marauder. Det er sådan en, tror jeg faktisk, vi tager. Så nu har vi de her, tre af dem, to kampvognskommandører. Det bliver næsten for meget. Vi vil hellere have lidt for meget med. Så hvis det viser sig senere, at det bliver for meget i længden, jamen så må vi, så må vi flytte nogle af dem. På den anden side, de her, de er måske ikke nødvendige, hvis vi har dem, der er... vi kan da bare tage jægerfyrer. Okay, vi tager bare en jægerfyrer, for der er tre af dem. Bum, tre af dem. Og så klikker vi her ind, og så fjerner vi altså ham der. Så nu har vi seks gruppefyrers. Er det nok? Spørgsmålet er, om det er nok. Hvis vi nu mister en, og det er et større map, så er det måske vigtigt, at vi kan fyre en ny en ind. Hvis vi får nogle point til over os til sidst, så smider vi en ekstra. Det koster os 3 at købe sådan en, nemlig. Så det er ret mange point, vi vil miste på at have bare 2 eller 3 command vehicles mere. Og nu har vi 3 af de her jæger commanders. Og så skal vi måske have nogle... det edder med en stor gruppe, den her jæger. Den har high cost, strength 11. Er det elitetropper? Nej, de er standard. Her der kan vi se kvaliteten af dem. Så er der ikke nogen af dem her, der som sådan er af høj kvalitet. Men de har noget god antitank og MG3'er. Har de også. Så og så har de jo falden. Så jeg tænker, de er meget sjove at have. Vi skal måske også have nogle panser. De grenadiers, de kommer med en Carl Gustav. Vi kan også få en pionier. Som kunne komme med sådan en fin en her. Hvad kommer pionieren med? De kommer med en armbrust. Som en antitank også. Man kan også få dem med en flammekaster simpelthen. Og bare en standard pionier, som har demolition charges. Lad os køre med dem. Jeg kan godt lide, når de har en anti-tank våben. Så det gør vi. Og vi kører altså nogen, som kommer i tunge, tunge køretøjer her. Og det er samme med panser-grenadiers i Marauders her. Sådan der. Nu har vi 9. Vi har ret meget infanteri. Spørgsmålet er, om man skulle tage en enkelt feltjæger. De billige. Jeg ved ikke, de ser godt nok døbe ud. Hvad er de? Military police. As law enforcement issue of order behind lines. Hush. They remove unsteady traits. Så det er sådan en slags commander units faktisk. Sjovt. Command squad. Infantry squad. Hvad har de, en hund eller hvad? Likely equipped for combat. Security units increase optics and 84 levels on to good, but not moving. De er stadig en infantry squad. Okay, så der er, som vi kan se, så er der sådan nogle forskellige slags unit. Her der har vi en assault squad, det er pionierne. Jeg ved ikke, måske skal vi tage sådan en feltjager. Dem kan man så sætte bagved sin units, og så gøre, at der er mindre chance for, at de flygter. Det er måske meget interessant at snuppe med. Og nu har vi brugt 15 artilleri. Vi skal have de her Mars. De er sjove at bruge. De gør os hammer ondt. Men vi behøver måske ikke mere end det her. Så skal vi... Vi kan også få Lars, hvis det er i stedet for. Lars kan det samme. Den er måske bare... Den er ikke lige så godt beskyttet. Og jeg tror heller ikke, at dens missiler er nær så gode, som dem Marsen har. Marsen har 12 af de her missiler. Så skal vi have et eller andet artilleri.
jeg ved ikke, det kan være farligt. De er billigere dem her, end dem, der er selvkørende. Men hvad hedder det? Med de selvkørende kan man hurtigere flytte, og det synes jeg er altså en ret god kvalitet. Så jeg tror, vi kører to gange dem der, og vi kan faktisk få en mere forholdsvis billigt. Spørgsmålet er, om det skal være en panser-motser, som simpelthen monterer sådan en, der kan komme tættere ind på og skyde lidt mere close support, hvis man nu skal angribe en by eller sådan noget. Det tror jeg ikke er en dårlig idé. Så er der jo, vores panserdivision er jo en panserdivision, så vi skal have masser af kampvogne. Og vi har nogle her, det er reservekampvogne, så det er ikke det bedste af det bedste. Vi skal jo have nogle leoparder. Det er en main battle tank. Hvad, så har vi nogle jaguarer. Det er sådan en, den har en slags missilaffyr. Og lad os se her, der har vi en leopard. Det var den der konge, eller commander leopard. Leopard, her har vi 9, får vi. De koster 100, det er meget nice. Hvad har vi her? Leopard 2. Endnu mere hardcore kampvogn. Men jeg tror, det er godt at have nogle leopard, normale leoparder med. Måske nogle af de her lidt billige. Så nogle af dem, der er lidt dyrere. Og så leopard 2'erne hernede til sidst. Og der kører vi bare sådan her, for at se. Vi kører bare dobbelt. Måske ikke trippel. Måske trippel. Det er derfor, det er ikke mange af dem, man får. Sådan der. Vi kører alle dem, man kan få af dem. Jeg ved ikke. Måske skulle vi også have nogle af de her jaguarer. Dem kører vi det billige af. Så det er sådan lidt bedre armeret missilaffyr. Man vil kunne få den der Milan missilaffyr. Det er en Milan, den hedder. Er det ikke? Nej, det er noget andet. Men det kan lidt det samme som de her Milan. Det er sådan en missil, der kan fyres af. Og så rammer, når de rammer kampvognen, så er det ret stor sandsynlighed for at smadre dem. Medmindre det er en tungt armeret kampvogn. Lad os kigge på noget recon. Recon er super vigtigt. Man skal kunne se fjenden, man skal vide noget om dem for at kunne ramme dem. Så derfor skal man have nogle recon unit med ude. Og der er både infanteri, infanterijager og sådan noget her. Recons, som de er ret fine, fordi de kan beskytte sig selv ret godt. Men er også lidt nemmere at blive slået ihjel. Og så se sine panserdivisioner, kan det nogle gange godt betale sig at have en sådan en her recon unit. Vi kan lige prøve at kigge på, hvad for en der har de bedste optics her. Very good. Den her har sindssygt gode optics. Den kunne være meget sjov at have med. Den har så ikke nogen våben, så der skal vi virkelig passe på den. Så jeg tror også, vi tager sådan en her, der har våben. En helikopter kan også være god at have med. Den kan flyve hurtigt nemlig. Man kan sætte ud i starten og få noget info. Og så kan man trække dem hurtigt ud, hvis hvad hedder det, frontlinjen lige pludselig ændrer sig. Jeg tænker, vi skal næsten have nogle spider også. Nogle fodspider. Men lad os tage dem her, der kan slås også. Hvad for en virkel kommer de i? Lad os få dem en virkel med lidt mere gods i her. Så bliver de dog ret dyre, men de har så den her, der kan støtte dem. Så kan man sørge for at have dem sammen. Vi kunne bruge mere, men jeg tror lige, vi skal køre de andre igennem, før vi begynder at bruge mere. Så er der AA her. Det er jo anti-air. Og vi skal have noget god anti-air, fordi vi skal jo helst ikke blive sprunget i luften af fly og helikopter. De her er billige. Det er en mand med en red eye. Det ligner en stinger. Jeg ved ikke, om en red eye er en tidligere version af en stinger. Den går vi ikke galt i byen med. Problemet med dem, det er, de har 6 skud, så de vil løbe hurtigt tør. Ellers så har vi hernede nogle lidt større versioner. Altså det er lidt det samme. Det er missilaffyrer. Og dem tror jeg rigtig gerne vil have nogle af, fordi at de vil kunne komme til at hjælpe os med at holde vores kampvogne sikre. Så jeg tror, vi tager en af dem og en af dem. Men der er nogle fly, der faktisk er nemmere at skyde ned, og især helikopter er nemmere at skyde ned med noget helt god gammeldags gang. Så den her, det er vores. Den kan bare virkelig paffe. Det kan den her også, men den er mindre mobil. Sværsmål er, om den kunne være meget god at blompe bag en masse linjer. Altså så bag ens linjer, der hvor man ved, man er sikker. Der kunne man smide sådan en billig en her, der så kunne fyre løs. Det er svært. Lad os tage en af hver. Sådan der.
Nu er vi oppe på 41, så er der helikopter. Vi er i den situation, at vi kan få en dejlig amerikansk helikopter. Apache. Og det synes jeg, vi skal gøre faktisk. En Apache, den er ret god. Især fordi, at det ikke er ikke meget, vi kan gøre med fire Apache'er. Men det kan være, der lige pludselig kommer en situation, hvor det kan betale sig at smide sådan en ind. Så vi har, vi har 8 point tilbage, så vi kunne tage en del her. Og der er nogle forskellige slags. Vi har noget support her. Så den er god mod ting på jorden. Air defense, den er god. Så der står A ud foran den. Det betyder selvfølgelig anti-air. Så den her, den er altså god mod, andre flyvere. Ikke så dyr. Og så har vi den her. Den er lidt bedre, lidt dyrere. Og den er også en AA. Og så kommer der nogle F-16'er og sådan noget lækkert hernede. Men det er så en amerikansk flyver. Og det er fordi, det er jo et early game lige nu, eller i udvikling stadigvæk, så der er nogle af fraktionerne, der ikke har nok fly til at kunne være viable, og derfor så får de noget fra nogle af de andre fraktioner. Men jeg tænker, vi holder os til nogle tyske fly, og eftersom vi har masser af anti-tank power, så tror jeg, vi kører noget AA-fly. Jeg synes, den her er så sjov ud, fordi den er bare sådan en helt mærkeligt tynd. Hvad fanden er det her? Den har jeg fandme aldrig set før. Men jeg tror, vi køber den lidt dyrere. Vi havde en helikopter AA, havde vi det der. Recon kunne vi måske smide en ekstra i. Tank kan vi også smide en ekstra i. Vi kunne køre en Leopard Commander, og så skille os af med... Nå, den havde vi skilt os af med. Så har vi Infantry, der har vi en Commander. Med 3 i. Som vi kan stille der, hvor det ikke er smart. Så har vi 4 kampvogns commanders. Det er ret fedt. Så har vi 8 fly. For 2 point mere vil vi kunne smide en måske en enkel. Hvad har vi her? High explosive. Så det med nogle bomber eller et eller andet. Unguided bomb. Det lyder meget nice. Er der nogle af dem vi får flere af her? Dem der vil vi få 4 af, men Den her anti-tank. Er der en ting, vi har meget af, så er det anti-tank. Det kunne måske være meget fint med sådan en unguided bomb flyver. Måske den her nede. Har den unguided bomblets? Ja, den kører vi. Den kører vi sgu. Kan vi købe den, hvis det går rigtig galt? Nu skal vi finde et sted, hvor vi kan bruge 2 point. Recon er 3. Her er der 3. Artillery, der er det 2. Købe en noget mere artilleri, men jeg tror ikke vi får brug for mere artilleri. Infantry, der er det 3 point. Logistik, der er det 3. Så det er faktisk kun, kun artillery vi ville kunne købe noget af. Måske helikopter ville vi også kunne købe. Men hvad har de her? Måske ikke. Den kunne måske komme in handy, den her. Den kan stå for ret lang afstand og bare fyre løs. Den kan skyde på 2,5 km afstand. Det er måske ikke en helt dårlig idé. Måske sørge for, at vi har noget, vi hurtigt kan sende hen et sted. Det er måske meget smart. Selvom artillery... Det er ikke meget artilleri, vi har. Okay, 2 plus 3 plus de her, som er ret sindssyge. Man kunne køre med en Lars, en lidt billigere. De kræver bare meget. Dem her, de skal babysittes meget, fordi de fyrer en salve af, og så skal de resupplies, og gerne også have en ny stilling. Så skulle det være, fordi vi skulle tage et eller andet lidt mindre her. Hvad har vi? Rækkevidde 10 km. Det vil så være en lidt mindre. Det er måske. Måske giver det mere. Vi kommer til at have problemer med infanteri. Infanterist i områder. Giver et problem. Vi kommer til at have masser af anti-tank capabilities. Vi kører den billige artillerikanon, vi vil kunne kalde ind, og så give et område en salve, og så håber vi ikke bliver skudt tilbage af counter-batterier. Det man så også kan som en ny ting, det er at lave sådan nogle companies, hvor du så kan lave en platoon. Der man sige her, vi kan lave en kampvognplatoon, bestående af... Nu kan vi lave den billige platoon. 2 af dem her. Og 2 af dem her. Så det er vores lidt billige kampvognsplatoon. Og til at støtte dem, kommer der så en enkel...
skal vi lige se recon, der kommer så en recon unit. Så vil man bare, når vi er inde i kampen, kunne trykke her, klik, og så vil vi kunne bestille dem her helt vildt billigt. Og der kan man så lave en masse platoons, og der kan man lave nogle flere kompanier. Og det er en måde, hvor man kan lave sådan nogle quick køb. Problemet ved dem er, at du, når du har sendt dem en gang, så kan du ikke lave flere af dem. Men det er jo stadig ret smart, så vi kan igen her. To af dig. To af dig. Og en af, hvor vores recon, dig. Spørgsmålet er, om de så forsvinder herindefra. Det her faktisk, det gør de vel ikke. Nej. Så man kan stadig kalde dem ind på en normal måde, men man kan så også kalde dem her ind som sådan nogle platoons. Så det her kan bare være, det kan bare være kampvognsplatoons. Vi kan lige lave dem her, så fordi det er meget smart. Altså, så i stedet for at jeg skal kalde først to af dem ind, så to af dem ind, og så en recon, så kan jeg bare klikke på den her, så kommer de automatisk. Og man kunne så lave en, at man også lige hurtigt kunne få to gode AA ind. Og så kunne vi lave hernede, der kunne vi lave, hvis man skal kalde de tunge drenge ind, to af dem der, og to af dem der. Men det bliver nemlig for dyrt, fordi de er dyre dem der. Så kan de blive støttet af to jaguarer med missiler, og så får de også, de får så en den her til at være deres recon units. Jeg tror vi kommer til at mangle recon units lidt faktisk. Men de her, dem vil man så kunne kalde ind ret nemt. Dem her kan måske få en jæger. Ah, det er ligegyldigt. Jæger afklarer. Men ja, så kan man kalde dem ind ret nemt. Så det er meget smart. Man kan lave sådan nogle presets, som man bare kan, hvis du hurtigt har brug for en lille kampvognsstyrke, så kan jeg kalde det ind. Man kan også gøre det, så i stedet for, så var det fire kampvogne, og så noget infanteri. Det ville nok have givet mere mening. Det kan vi lige prøve herover i nummer to. Jamen, så laver vi to leoparder. Så laver vi pioneers. To pioneers. Og en enkel jæger infanteri. Man kunne også have, i stedet for, så kunne man lave den næste med, hvad hedder det, to kampvogne, panzer grenadiers, og dem laver vi i to her. Man kunne også lave dem større, men jeg kan godt lide, at de er i to. Så er der to units, eller to grupper, som er under et tegn. Det gør det lidt nemmere at holde styr på. En af næst er lidt for lidt. Og så kan vi her under den her, der kan vi lave, at de kommer ind med noget anti-air. Ved du hvad, dem kører vi altså dobbelt, fordi dem har vi ret mange af. Og de står alligevel altid, dem her kommer til at stå sådan lidt bag, hvad hedder det, bag linjerne. Den bliver så saved, vores battlegroup her, så den skulle gerne være hernede, den hedder New Battlegroup. Vi kan lige rename den, så kan vi kalde den Axel Tank Tysk. Så ved vi det den. Så nu synes jeg egentlig, vi skal gå ind og bruge den i en kamp. Vi går bare lige ind i solo, og så spiller vi en solo skirmish. Der er en del 4 player baner her. Jeg ved ikke om der er nogen der er nice. Death Row hedder den her. Lidt nede. Chemical Black Forest. Den er nok ikke så god til kampvogne. Nu er vi jo en kampvogn. Chemical Mount River. Chemical lyder meget sjov. Der er også Chemical Store. Der er så nogle af dem der kommer i Twin Cities lyder her nice. Men det er en 6 player. Er Twin Cities, er den også i, nej, den er kun hernede. Twin Cities lyder ret nice. Åh, så kan vi klikke på den. Scenario list. Det er nogle salarier. Hvad? Game parameters. Nå, her der kan vi se, der er en by her og en by her. Men det er den, der hedder Two Ways. Eller hvad? Og så kan man se de forskellige spawn-grupper. Men jeg tror altså, at vi kører en, der hedder 4 players. Måske skal vi tage den, der hedder Two Lakes. Den ser godt åben ud. Det lyder som perfekt kampvognsland. Så vælger vi vores nye, kampgruppe her. Selekter den.
Og vi med en infantry division, det skal nok gå galt, sammen mod en to random packs. Så hvad har vi her? Motoralski, det er en infantry, og så 7 panzers, så det er okay, egentlig. Lad os launch det, så det er to sovjetter. Nej, det her det er faktisk en Østtyskland, så det er Østtyskland mod Vesttyskland. En infantry division, den tror jeg er amerikansk, og en russisk infantry division. Det skal nok blive sjovt. Lad os komme ind i det. Og vi er inde her, som vi kan se, så er min, allieret, han begyndte allerede der at trække nogle units ind. Så han har nogle kampvogne. Det er amerikanerne, det der er en Abrams, det der. Nej, det er en Challenger, det er en britisk gruppe. Man kan se, her har vi slagmarken. Der er Charlie herover, den skal vi have overtaget ret hurtigt, så vi kan få ekstra point. Jeg kan se, min allierede, han vil angribe Alpha, så jeg går mod Charlie med en lille smule tropper, noget AA, noget et eller andet, og så sender jeg ellers op her. Herop der er de ting, vi jo har lavet i vores gruppe. Logistik, infanteri, artilleri, som jeg måske vil kalde noget ind allerede i starten, kampvognene, som er det vigtigste, vi har, reconnaissance, AA, helicopters og air. Og så her, der kan vi gå ind under vores groups, og der vil vi jo så kunne bestille en af de her groups. Så vi kunne i virkeligheden gøre sådan her. Så har vi vores kampvognsgruppe her. Og den sætter vi sgu ind. Og så siger vi, move fast. Vi vil have dig til at move herop. Og så skal vi lige have ændret helt præcis, hvad de gør. Så forsvinder den gruppe, men det går nok, for vi havde lavet nogle flere. Men udover det, så vil vi gerne have en infanteri. Så vil vi gerne have vores jæger, kommander her. Her kan vi lige sætte her på vejen. De kører hurtigst på vejene, når man siger move fast. Og i virkeligheden, så skal vi sige unload at position. Og så skal vi egentlig have ham til at sidde et sted, hvor der er meget lille chance for, at han bliver bumpet. Så det er der. Så skal vi have noget AA derover. Der havde vi jo købt de her, der var ret billige. Så dem tror jeg, at vi køber to af. Og vi laver to i en gruppe her. Så plopper vi dem ned her. Så man kan se, grafikken er blevet mad federe i forhold til de gamle. Og dem siger vi unload at position. Så unloader vi dem her, og så kan vi flytte dem rundt. En stor forskel i det her spil i forhold til Wargame og Steel Division, det er, når de er klumpet sammen i en gruppe, så kan du faktisk vælge dem separat, og så stadig give dem en ordre. Så I kan se, når jeg klikker her, så er der kommet sådan en lille trekant rundt om den, jeg vælger, og så kan man faktisk styre de units, der er i enkle grupper. Så i virkeligheden kunne vi lave dem her i en gruppe, og så kunne man jo styre dem ved at klikke hernede, men nu kører vi lige sådan her. Jeg tror, at det der AA var meget nice i det område her, men vi vil gerne rigtig have lukket det ned, så derfor så tager vi en af de her og siger unload at position. Han unloader over her i det her område, og så sætter vi en AA mere ind. De er ikke så vigtige, og lige præcis dem her, og få dem hurtigt frem. Unload at position. Der sætter vi til at unload det herover, og så sætter vi lige en enkelt mere, så vi virkelig har fået lukket det område herover ned. Og ham sætter vi til at være her. Så hvis der er noget, der flyver ind over her, så vil vi få missiler herfra, missiler herfra, missiler herfra. Og så er der to, der også skyder. Så har vi en enkelt pansergruppe, der er på vej op her. Jeg tænker, at vi lige skal have noget recon i området herover. Så vi tager en jæger, afklarer. Og han skal unloade at position, og han vil jeg gerne bede om at unloade her faktisk. I det her område ved at holde C inden, by the way, det er jo en feature, der var i Steel Division, men ikke i Wargame, så kan du se, hvor de kan se hen. Så det er ret vigtigt lige at gøre det en gang imellem. Så der får vi ham, og så tror jeg faktisk, at vi kører en af de her recon-helikopter. Og de kan jo faktisk, de kan blive deployet helt herude. Den vil jeg gerne have flyver herop til at starte med. Og så lige holder øje der. Så lad os se, vi skal have noget infanteri. Vi skal have nogle pansergrenadier. Og vi kører to standard pansergrenadiers i en gruppe her. Og de skal unloade omkring det her område. Og sammen med dem vil vi så gerne have to jaguarer. Der. Og de to jaguarer vil vi gerne have mover fast til det her område. Og grund til, at vi vil have dem til at stå her, jamen det er, så de kan støtte hele det her område.
så tænker jeg, at vi går ind under artilleri her, og så køber vi, lad os lige se, hvor lang rækkevidde, den har 500 rækkevidde, den her har længere rækkevidde. Så køber vi en af dem her, to af dem her, og sætter dem her. Den vil vi så gerne have, at blive unloadet omkring det her sted. Og så gemmer vi lige resten af vores point til, når vi lige har set, hvad der sker. Så nu trykker vi launch. Når vi launcher, jamen så er vi alle kampvognene og alle køretøjerne begynder at køre ned. Vi kan se, de kører her. Helikopterne flyver afsted. Vi kan lige zoome hen og se vores helikopter herover. Det er sådan en sjov lille spottefætter. Han skal bare spotte fjenden. Når han har spottet fjenden, så finder vi ud af, hvad vi skal gøre derfra. Og alt det, vi har sendt afsted her, der var faktisk en vej her. Den kunne jeg bare ikke se. Det er sådan en dirt road. Okay. Og der kører vores ene team af, hvad hedder det, sådan nogle, hvad hedder det, missilfyre. Se, hvad det er spændende at se, hvad fjenden de finder på her. Ham her, han mover hertil. Okay, der kommer fandme en helikopter der. Dem her begynder at sprede ud, og dem her, de mover fast herover. Den her, den kan slet ikke noget, så den kører vi bare herover. Der kommer vildt mange helikoptere nu her. Stop. Okay, vi har brug for noget, der kan slå det der ihjel. Reverse. Reverse, det var lidt dumt det her. Ja, vi skal have noget R, der kan nakke dem. Og vi skal have dem her til at unloade, bare nu, tak. Og de bliver bare der. Og den der, den... Nu må vi bare lige sørge for, at det der ikke bliver slået ihjel. Dem her, de har allerede mistet den ene kampvogn. Reverse, gutta. Så ikke jeg tilbage. Unload. Jægerbataljen, ryk derover. Dig, move fast. Distraher dem. Vi har vores artilleri her. Dem tror jeg, vi sætter til at fire at will. Det er noget nyt, man kan gøre det her. Du simpelthen kan vælge, hvad de skal gøre. Nu er det smart, at vi har de her companies. Lad os straks få en hel platoon ind og støtte heroppe. Så der kommer en masse kampvogne. Herover der har vi mistet en del kampvogne, og der er et kæmpe pres herover. Og vores spottehelikopter her har det vildt hårdt. De her har det også vildt hårdt. Vores fly kører stadigvæk. Men vores kan man sælge dem? Sælge its units for a fair price. Okay, man kan simpelthen sende dem ud, dem her. Så det gør vi. Så kan det være, at vi får nogle flere point. Vi har et angreb her, hvilket ikke er så godt. Men nu har vi vores kampvognsgruppe, der er på vej her. Var det lige mit fly, der blev skudt ned der? Det var det desværre. Og her der kommer vores kampvogne. Vi skal have kaldt noget logistik ind til nogle af de her områder. Herover der har vi AA. Den vil vi gerne have, den AA bliver ved med og hvad hedder det, og hygge sig og have penge. Eller have ammunition hedder det. Så de der spreder sig lige ud, og så vil vi kalde den ammunition ind. De her jager så heldigvis fået det her område. Vi har brug for flere kampvogne. Lige nu. Vi får læst, vores leoparder har det nemlig ikke godt herover. Vi næsten bruger vores dyre leoparder. Nå, det var ikke det, jeg ville. Nej, vi har ikke råd til hele platoonen her, men måske en helikopter ville kunne gøre noget her. Vi prøver at sende en helikopter ind. Hvor I ser vores Jaguar her, den fyrer missiler af. Det er noget der, hvor man virkelig kan se, grafikken er blevet bedre, synes jeg.
Uff, boom, siger det. Det var godt. Det der, det er så ikke godt. Fordi vores artilleri bliver angrebet nu, så det er heldigvis, at det var vores billige artilleri. Apache, nok dem der, vi skal have... Måske skal vi have en helikopter mere ind. Kun AAR. Har jeg kun fået en enkelt helikopter? Det er ikke så godt. Jeg får ramt dem godt der. Den der, den skal så altså lige trække sig. Og så skal vi have vores kampvogne her. De skal bare fyre dem. Godt så, ja. Boom! Og så skal vi herop, og vi skal have noget, vi skal have noget Panzergrenadiers ind til at støtte. Så skal vi ellers bare have gjort det her selv, den der, til en fair price. Dem her, dem skal vi have fremad. Vores allierede er heldigvis kommet for at hjælpe os her, så vi har nogle pioneers, der løber her. Godt. Og vi har et missil til, der ryger her. Men jeg tror, vi skal have noget logistik frem til den her position, da det bruger de sgu mange missiler. Og så skal vi have et eller andet herover. Tank. Måske skal vi have sådan en Jaguar til at stå her sammen med en recon unit. Vi kører en af de her gode recon units. Og mangler virkelig AA lige nu faktisk. Vi kører en Gepard op. Og så ud over det, så kører vi en sådan en af dem her op her. Og den kører vi så sammen med sådan en her, der så kan give ammunition. Og så tror jeg faktisk, vi køber en mere. Vi havde vores Panzergrenadiers, skulle meget gerne være på fej. Unload her. Sæl den der. Dem her, de skal så bare op og hjælpe. Vores kampvogn kæmper nu mod motorskjulsen. De har det ikke godt. Vores kampvogne har det dog heller ikke så godt. Okay, men det går okay her. Så lige nu står det 4-4. Vi skal have flere, vi skal have flere point, hvis det her det skal lykkes. Den her er løbet tør for ammunition. Vi sætter den her over. Den her, den har allerede supplyet en del autosupply. Nej, det skal ikke autosupply. Det skal bare stå der faktisk. Så kan den her lige komme over og få noget nyt ammunition. Og så skal vi have infanteri. Panzergrenadiers. To styks hertil. Og så skal vi have to kampvogne. Eller i hvert fald en der til os. Så har vi her vores AA, der kan køre ind i skoven. Og vores supply, der også kan stå i skoven. Og så skal vi have sparet op til vores kæmpe fætter. Hvad har vi her? En der fyrer missiler af. Uff, den ramte ved siden af. Den kommer bare at ramme længere end vores unit kan. Lad os køre kampvognene fremad. Har den her nok ammunition? Den har ikke så meget ammunition tilbage. Kør herover og giv ammunition. Og vi skal have noget mere infanteri ind. Panzergrenadiers i Marauders. Ja, vi sætter den ene unit derop og den anden unit derop. Dem der, de står og kæmper mod et kæmpe push, der kommer nu her. Og vi har bare intet, der kan land og få noget ammunition. Sådan der. Frem med jer. Det er ikke godt det her. Men vi fik dog fyldt den her op. Så den burde kunne, kunne give den... Giv dem held. Men det her, de skal måske bare lige stå her lige nu. Sådan der. Unload dem her. De der, de skulle bare sælges. Det er smart, man kan det. Og dem her, de skal bare begynde at presse fremad. Så herover har vi god AA. Vi mangler kampvogn lige nu. Vi mangler vildt meget kampvogn. Dem der, de skal reverse. Begynder at komme ud derfra, mand. Skynd dig, Leopard. Lad os lige så meget ammunition. Og vi har allerede mistet meget ammunition. Det er ikke så godt. Hvor vores, ham her. Skal...
Vores Gepard åbner godt nok op der. Det er meget nice. Unload de her fætre. En derover og en derover. Så har vi de her to, dem kører vi herover. Det er nogle slags armored personnel carriers, der kører ret hurtigt. Det er godt. Og de her panserkitter, de har sagt, dog er rigtig dårligt lige nu. Apache. Okay, der er AA, der er AA. Det er ikke så godt det her, men not good. Not good. Jeg tror, at der skal tungt, noget tungt til her. Vi køber en Mars. Sætter den her. Og så skal den ellers bare til at fyre. Kom nu, Mars. Hvor har vi dig? Der var Mars. Der. Og vi siger firepods. Og så fyrer vi ellers derpå. Så vi skal bare lige holde dem hen. Så kan vi købe kampvogne ind. Vi køber tre kampvogne her. De skal op og støtte. Dem her, de skal begynde at reverse en lille smule. Træk jer ud, drenge! Hvad har vi her? Nå, det var den her, der var lige kigge. Vi skal måske også have noget mere recon ind. Nu kommer vores... den her, den fyrer godt. Det kommer til at gøre ondt på dem, det her. Som vi kan se. Og heldigvis deres helikopter røg ned der. Reverser lige derovre. Vi har stadig grøn her, der giver recon, hvilket er meget godt. Vi fandme brug for recon lige nu. Og vi har så også brug for en stor fætter til at resupply den her ret hurtigt. Fordi den bruger meget ammunition. Og så har vi altså bare brug for kampvogne. Alt hvad vi kan få af kampvogne lige nu. Det var der vores commander, den her. Vi kan købe to jaguarer her. Nej, det kan vi ikke engang. Vi kan købe to af de her billige kampvogne. Køber vi. Kør det over med jer. Og vi har de nye der. Godt. De skal altså også bare move fast. Vi skal have resupplyet det her. Hvad har vi her? En BMP eller sådan noget. Den er fed. Godt. Vi skal bare lige holde øje med, at vores units ikke begynder at løbe tør for ammunition. Den har jeg næsten ikke noget supply tilbage, den her. Afklare. Kør det op og begynder at afklare. Nu har vi fået tre leoparder, der holder her i skoven. Og det er leopard 2, men de kommer til sammen med den her Milan, der vil de kunne gøre god skade, tror jeg. Skal vi lige se Panzer Grenadiers, hvad har vi her, pioner? Panzer Grenadiers Marauder i en bare en bil. Fieldjager. Dem sådan en kunne vi måske tage ind. Det var dem der ville gøre, at de andre ikke flygter så meget. Det er måske meget godt. Og så køber vi to gange Panzer Grenadiers. Nej, vi køber sgu nogle jægers og sender herop. Og så skal vi næsten have nogle fly, faktisk. Vores, på den anden side, vi holder fjenden hen herover rigtig meget. Og imens så vores allierede, de er bare presset frem her. Se, at britterne, de står her. Så det er okay. De er dog kommet i krig med noget et eller andet, så... Jeg Bum, det er godt det der. Recon. Vi skal næsten også have noget recon ud. Den har faktisk været meget god, den her fly-recon. Vi mangler noget til at beskytte her. De her, de er ikke glade. Jeg kører de her kampvogne herover. Og så tror jeg, vi sparer sammen til nogle dyre kampvogne nu. Ud med jer. Den der, den kan bare trække sig. Okay, den der holder bare der. Den der, den er bare helt løbet tør for supply lige om lidt. Den der havde ikke mere supply, så den kan bare move fast hernede. Vi kører bare en ny supply ind til det område. Vi vil meget gerne have, at de her AA'er, de holdes kørende. Den her, den kan også bare sælge. Vi har jo faktisk det her, vi så kan bruge. Den kan vi... Firepods er den der position her. Vi har et enkelt lille køretøj her. Måske skal vi køre arti faktisk. Måske skal vi købe noget artilleri. Køre dobbelt artilleri, som vi sender herind. Og lige om lidt, så skulle vi gerne fyre med vores store Mars her.
Multiple Rocket, hvad står det for? Mars står vel for et eller andet. Multiple Rocket Launch. Hvad ved jeg? Hvad ved jeg? Ikke noget åbenbart. Der var rigtig mange derovre før. Og det gør i hvert fald ondt, det der. Og mens det foregår, så får vi vores artilleri ind i position her. Og så sætter vi altså bare dem på den ene, den får lov at stå der, og den anden, den får lov at stå her. Og så giver vi den altså bare gas. Så fire at will. Så begynder de altså bare at skyde, hvis de selv kan se noget. Det er altså virkelig fedt. Man kan også sætte counter battery på. Det er altså heller ikke helt dårligt, hvis der nu er nogen, der har meget artilleri. Her, der er vi svage. Det er ikke så godt, det her. Vi skal have noget infanteri derind. Lad os tage nogle pionier ind og støtte her. Sammen med en recon unit. Vi skal bare have noget recon her. Og så skulle vi bare sammen til noget, noget hardcore kampvogn. Men lige nu har vi lavet en meget god, god linje, tror jeg. Lad os få logistik op og repareret den her Gepard. Det kunne være rigtig dejligt. Det skulle vores Apache den overlede. Ned med dig her. Jeg troede den var død for længst. Der ser man. Der ser man. Dem her, de skal unloade. Feldjagers. De kommer derop. Den der, den kan bare løbe sin vej. Skal vi se om vores artilleri får skudt nu? Det ved jeg sgu ikke om de gør. Fight will. Vi kan skyde med vores Mars. Og den har... Nej, den skulle ikke fire at will. Den skulle fire pots. Den kunne bare lige hjælpe. Nej, jeg ved ikke. Lad os bruge den hos... På vores egne positioner. Vi har brug for hjælp herover, så lad os skyde der. Og så lad os lige spare en lille smule penge op. Indtil videre, så kommer ingen af os nogen vegne. Det er ikke så godt. Unload. Afsted med jer. Og I kører herover, og så får vi noget, nogle kampvogne. Åh, de er bare dyre. De gode leoparder er vildt dyre. Nu, nu kan vi tage to af dem der. Vi kan kun tage en af dem. Vi tager to af dem der. Men nu får vi ramt den godt derover. Og kanonerne her er begyndt at skyde nu. Man ikke den her giver den et skud nu også. Den er ikke i gang, men den der, den er i gang nu. Så de rammer herover et sted. Siger det, det er godt. Og herover der fik vi lige købt noget tid til os selv. Vi har nogle letarmerede køretøjer. Nu har vi to leoparder på vej. Og så, hvad hedder det, smider vi sgu også en recon ind. Så vi har den her recon. Men den kører vi herover også. Så prøver vi at køre kampvognene her. Vores Leopard. Okay, det holdt ikke. Stop, stop! Nak den der med Panzerfaust. Skyd! Skyd nu! Boom, boom. De praller af. Det er også en T-80. Det er noget af det mere hardcore. Pumpen! Det er en mere. Den der, den kan støtte her. Og så har vi recon her. Herovre har vi stadig en del kampvogne. Vi har vores fly, eller vores AA her. Vi har dem her, vi slet ikke har unloadet. De skal bare herop. Hurtigst muligt. Og den her, den kan move. Nå, den landede ikke. Det troede jeg, den gjorde. Den skal ned og lande for at blive repareret af den her. Ned med dig. Åh nej. Reverse. Smoke. Og så reverse. Vi har noget tungt herovre, der er irriterende. Vi kører nogle Panzer Grenadiers ind. Og nogle Panzer Schulzen. Sådan der.
Og så kører vi Firepods med den store her, der skal vi have støttet her. Dem der, de skal bare sælges. Måske kan vi få noget bedre recon her. Og så skulle vi også på et tidspunkt have taget den der. Jeg ved ikke om den bliver repareret, den her. Men det smarte er, at rigtig mange af dem har de her forskellige ordre. Det her, det gør, at de... Altså ved de begynder at angribe ting. Lige nu får vi beskyttet dem der, og så skal vi have noget infanteri ind. Dem her, de bliver sat på fire at will. De skal bare fyre alt, hvad I kan. Det er vores missil, eller motorkastende trackers der. Nu kommer de fandme med fly også. Vi sender vores jet ind, og vi kører altså dobbelt. Vi vil bare gerne have den bliver nakket den der, inden den når at nakke nogle af vores kampvogne. Åh, det gjorde den hurtigt. Så evakuerer vi. Vi trækker os ud med vores fly. Vi vil ikke nyde noget. Det er ikke så godt det her. Vi skal have noget mere tungt derover. På den anden side, så skulle vi have vores dem her unloaded. Og så skal de begynde at rykke fremad. Og så skal vi have presset igennem det område herover. Der er en farm herover, en større... Nej, det er nogle huse. Og så skal vi presse hen mod det lille byområde herover, hvis det kan lade sig gøre. Lige nu bliver vores ind bare nakket, altså. Ja, lad os køre kampvognene frem igen her. Lad os købe nogle kampvogne. Køber en enkelt af de gode. Det var faktisk en command vehicle. Det var en fejl. Stop den! Stop den! Pyha, det kunne vi godt. Kampvogne. Dem der. Dem har vi gået til to af. Det har vi lavet. Ved I hvad, så kører vi... Kører vi nogle af dem her til at tage skuddene. Åh, der er... Fuck. Fly! Nu kommer vores fly efter den her. Men alle vores AA skyder også på den. Nu kan I se flyene. Vores fly kommer derude. Og der styrtede den. Så evakuerer vi. Godt. Og så har vi, begynder vi at rykke frem med infanteri og kampvogne og det hele her. Den her skal prøve at få syn på. Der var et eller andet irriterende herude. Så skal vi have slået den der ihjel. Okay, vi angriber den fra mange områder. Det er nice. Og vi har så leopards, flere leopards coming her. Frem med jer der, ind i det skovområde her, så vi bare kan skyde ud på alt det der. Og så er vi altså i gang med bare at presse frem her. Infed, det skal bare rykke derhen og derhen. Og så vil jeg gerne have noget infanteri, der kan angribe herover. Vi sender to af dem der, og så sender vi nogle panzergrenadiers i Marauders. Og så sætter vi sgu også noget kanon kampvogn, hvis vi kan få bare en enkelt. Vi kan købe to af de her panserjagers. Og så har vi brug for noget logistik heroppe. Det fyrer vi ind. Med det samme. Det her over det holder. Det er ret godt. Vi skal næsten have vores Mars til bare at fyre igen. Eller Firepods her. Vi fyrer bare på det der område. Jeg ved ikke, de bliver ved med at sende ind der. Den her er stadig masser af supply. Nu kommer der fandme et fly til. Lad os smide nogle flere fly ind. Vi skal bare have air power. Åh, det ser godt ud. Skyder den. I væk. Vi trækker dem bare ud. Vi skal ikke nyde noget her. Og I unloader. Og så kører vi dig derover. Og dig derover. Og den der, den sælger vi bare. Den her kan måske flyve med. Den her, den skal unloade heroppe af. Og så de her kampvogne, de begynder... Nu begynder vi at presse dem. Så vi kører frem med de dårlige kampvogne her, de gode kampvogne herover. Det bliver godt. Den her, den er løbet tør for missiler. Den kører... Den mover, den reverser ned til resupply-punktet herover.
De her jaguarer, de kører fremad. De der, de unloader, sådan, så vi når at unload infanteriet. Infanteriet, det begynder at løbe herop af for at kunne gøre det livet surt for dem. Og de her, de begynder at køre den her vej. Åh, det gør ondt, det der. Det er nogle dårlige kampvogne, dem her, men jeg tror, de gør ondt nok nu. Og det der, det er fedt. Vi skal have den her til at skyde der, hvis vi kan. Kan vi desværre ikke. Stop. Så må vi stoppe den, og så kan vi sige logistik, infantry thing. Infantry arti, selvfølgelig. Vi kan smide en ny ind af dem. Eftersom fjenderne, de ikke rigtig skyder på dem, så kan vi lige så godt have dem samlet dernede. Am Ende kommt es immer auf den Infanteristen und sein Gewehr an. Jeg tror, vi sætter den her til auto-supply. Bare flyvende supply-ting, der mangler supply. Og så sender vi den her op for at prøve at støtte. Den her, den bliver bare ved med at stå der. Den der bliver bare skal om bag bygningen. De her feltjagers, de hygger sig. Herover det der, det er ikke godt. Men jeg håber, at vores artilleri giver dem held. De har ikke så meget liv tilbage, åbenbart. Jeg ved ikke, om de er blevet counter-barraged. I hvert fald så har vi et godt pres i gang herover. Vi mangler bare noget recon faktisk. Kampvognene kører frem, det går stærkt det her. Vi laver en pincer movement. Den der, den kan bare trækkes væk. Move fast dernede, lad os få en ny derop. Til at holde det her område orden. De her har hygget sig ret godt. De har også haft masser af missiler, heldigvis. Vi kunne købe nogle bombefly. Og så smide en bombe. Det tror jeg, vi gør. Og så håber vi på den høje, på virkelig, at det rammer godt, det her. Den kommer her. Uff, okay, det gjorde ondt. Det gjorde ondt. Det var Nepalm eller sådan noget. Eller så er det sådan nogle clusterbomb. Det jeg tror var en clusterbomb. Apache'en, den fyrer bare løs nu. Men vi er på vej ind herover. Der kommer fly ind. Vi sender alle vores fly på dem. Den skal bare dø, den der. Den har smidt bomberne allerede. Kom i et hjerne. Vi skal bare fange den. Og så skal vi altså have noget mere infanteri op her. Til at støtte. Dem her, de skal bare presse byen nu. Den der, den kan komme op og være med. Og så dem her, dem skal vi bare have til at angribe ud her, så vi kan få stoppet det her. Vi havde jo missilaffyrerne faktisk. Firepods. Der. Og vi har jo to af dem nu, så vi kan også firepods. Der. Og vi har nogle missiler, der kommer flyvende her. Det ser godt ud. Uff, den fløj lige over, desværre. Bum. Nakten. Og så skal vi altså have bestilt nogle kampvogne ind her. Dig der, dig der. Ja, I rykker frem hertil. Og ja, I rykker frem hertil. Og I kører hen og prøver at komme ind i byen. Okay, alle vores kampvogne er døde nu. Det var ikke så godt. Jeg tror også, vi har mistet et fly. Kan vi please evake? Jeg kan ikke huske, hvad den hurtige til det. V. Træk dig. Hvor heldigvis vores missilaffyrer, de giver en vild gas der. Men der kommer et eller andet artilleri ind her. Så lige nu er der ikke rigtig nogen af os, der kommer nogen vejen. Oh god, det der, det vi skal... Træk jer tilbage.
Unload. I to, I sælger bare. Og I løber bare herind. Altså, så har vi brug for kampvogne. Vi har brug for så sindssygt mange kampvogne lige nu. Men på den tid skadede vi dem rigtig meget her. Måske er det på tide med noget mere artilleri. Vi sætter dem her herhen, så vi har spredt det lidt ud. Dem her, de fyrer bare løs. Vi har ikke mere supply med den her, så den kan bare move fast hernede til vores udtømte supply-vogne. Heldigvis har vi den der på auto-supply. Og den her fire bare will. Heldigvis, de her de kommer til at have det lidt hårdt, vil jeg sige. Okay, de har flammekaster. Vi kommer til at have det lidt hårdt. Okay. Så det her, det gik galt på grund af det pres, der kom herover. Det var godt nok irriterende. Det er også ligesom, at vi har ikke god nok... Hvad har vi her? Det er bare en eller anden lille bil. Afsted med dig. Vi har ikke god nok recon, virker det til. Lad os se, om vi kan få noget mere recon ud. Vi kunne lige få en helikopter herud, og så kan vi få... Så skal vi spare op til nogle kampvogne lige nu. Eller en ære. Hvad er der? 9 sekunder til, vi får noget mere. Den kan heller ikke se den her ene kampvogn, vi har her. Det er fandme noget lort. De her, de er ikke engang unloaded, hvad de? Det afklarer dig. Dem der. Fire at will. Selv den der. Øj, det var godt, den ramte den der. Så lad os lige få infantry. Vi kører lige to jagers. En enkelt jagers herover til at holde det område. Så kører vi... så køber vi tanks. Lige lidt, så skal vi altså have nogle af de her. Vi kan købe nogle flere af de her. Kører derfrem med dig. Og så kører vi recon. Vi skal have noget mobil recon, der kan join dem. Og så skal vi have noget infanteri, der bare kan joine os. Men nu har vi heldigvis masser af artilleri, der giver den gas her. Og vi skulle have, hvad hedder det, ammunition til dem her. Den der har en, men det kan vi ikke bruge til en skid. Vores allierede har bare lavet en kæmpe klump herover, der bare bliver bumpet. Måske er det på tide, at de her de går på counter battery, sådan så vi kan få slået deres kavaleri eller artilleri ihjel. Det, nu skyder de på noget artilleri. Og vi skal bare have kampvogne ind her. De er unloaded at position heroppe. Den der, den kører deroppe og hjælper, og så skulle vi gerne have en kampvogn på vej, plus det her unloaded position heroppe. Og så skal vi have nogle kampvogne hen til det her område. Nu har vi 2 kampvogne herover. Åh, der flyver meget artilleri her. Åh, det lyder godt. Den muterer, tror jeg. Er de her klar? Firepods, der. Og dig, Mars. Firepods. Nej, firepods. Heroppe. Og så skal vi altså... Så giver vi dem lige en bomber. Mere med den der. Og så giver vi lige dem her over også en bomber. Vi giver dem dobbelt... Eller vi giver den der en bomber. Og de der jagers. Okay, det her sted, det er helt tabt nu. Fuck. Not good. Vi skal have nogle kampvogne ind, og det skal bare være nu. Sådan der. Dig. Havde vi ikke 2 af de her leoparder? Den er måske, at den ene brænder der. Det er godt. Evac. Hvad fanden gør vi her nu? Udover vi bomber lortet. Så skal vi altså have nogle kampvogne ind, og det kan bare ikke gå hurtigt nok. Beware.
Jagdpanzer bereit. Okay, vi er lidt på skideren. De har kan lavet en kile ned igennem her. Det holdt ellers længe, det vi havde bygget heroppe, men ikke bygget sat heroppe, men nu nu begynder det at være noget lidt gøjmøj. Kan I please begynde at reverse herned? Dig der, du reverser derover, og dig der, du reverser derover. Så skal vi have nogle kampvogne, og det kan bare ikke gå hurtigt nok. Og de bare hammer dyre vores kampvogne. Havde vi ikke en kampvogn, vi allerede... Jo, der er en. Vi har en kampvogn, der kæmper her. En leopard. Det er lige vores gode leopard 2. Men den har det hårdt, er du sindssygt. Vi har selvfølgelig vores dem her, der kører Fire at Will. Vores morterer. Så det er altid noget. Og hvis de kommer ind i det her område, så kommer de til at have det lidt hårdt. Forhåbentlig. Forhåbentlig kommer de til at have det lidt hårdt. Vi skal have kampvogne. Afsted med vores fly. Skyd den. Prøv at se hvor god grafikken er. Det ser her meget godt ud. Og nu den blidede dengang. Hedder han. I væk. Nej, nu finder de fandme et fly på mig. Nu mister vi det der fly. Det havde vi ikke råd til. Vi har overhovedet ikke råd til at miste noget som helst lige nu. Fremad. Kan vi købe noget billigt infanteri? Nej. Vi kan måske få missilfyrene til at... Firepods der. Og Marsen her. Firepods. Her. Vi mistede fandme et af vores fly. Please. Noget kan nå det. Sådan der. Okay, det styrtede ned. Godt. Og den ene missilaffyrer hjælper med at prøve at stoppe det her nu. Så det er godt. Begge to fyrløs nu. De her, de hygger sig. Så det er godt. Den der kan lige så godt autosupply. Dig. Kan I blive... I kan ikke komme i en unit sammen, eller hvad? Desværre. Nu. Må vi give dem, hvad de selv har givet os her. Så vi skal have noget infanteri, men gerne noget i en marauder, så vi får nogle marauders hertil. I må meget gerne lade være med at begå selvmord. Dig, du stopper, og så mover du derover. Dig, du mover herover. Og så har vi stadig lidt tropper der. Og det er okay. Der kommer fly ind. Fjendtligt fly, men det er mod vores allierede her, som har masser kun lige ind i det område. Kunne vi sige attack beacon? Kunne du hjælpe mig? Help me! Jeg får tæsk. Men det går okay nu faktisk, fordi vi har ligesom fået slået ret meget af deres hjælp, og vi har fået nogle gode kampvogne ud her. Og vi skal bare have nogle endnu flere af de gode kampvogne her frem. Og dem her, de skal bare unload at position heroppe, og så skal vi bare have fat i den her position igen. Lige nu, der fyrer de dog masser efter os her. Kan vi få vores artilleri måske til at fire at vil? Bare fyr på alt, hvad de kan få fat på her. Det vil være nice. Det vil være rigtig nice. Og dem her, de skyder allerede. Hvor stor rækkevidde har de? Nå, der. Hov, jeg kom til at dissolve den. Hvordan får man dem til at være den samme igen, så? Cohesion high. Give me shoot passive.
Okay, jeg ved det sgu ikke. Det kunne være nice at få rykket lidt frem her, men vi er ikke rigtig kommet nogen vegne. Desværre, men det der, det gør ondt på dem. Så vi sender den ene derovre. Kommer der sgu fly. Vi har ikke noget til at tage det fly ned. Det har vi så nu. Knak den! Og så skal vi næsten have noget AA op. Flieger Faust. Derind med jer. Sådan der. I skal bare... Okay. Så strike det her. Har I noget, der kan bombe jorden? I har Vulcan Guns. Okay, det har sgu et fly mere ind på vej ind nu. Lad os få bombet det her. Skyd deres AA. Skyd deres AA. Sådan, mand. Sådan. Perfekt. Og så kommer vores bombers og smider bomber her. Hvorfor smider den ikke sin bomber? Okay, den her, den er bare en idiot. Firepods, lige der, tak. Og så får vi kampvognene her frem. Lad os få noget mere, noget recon ind, faktisk, hvis vi har mere recon. Det har vi. Derfra med dig, lad os få os vores logistik op at køre her igen. Lad os få vores kampvognene og sådan noget frem her. Lad os få taget det tilbage her. Vi har den der, den er farlig. Okay, de er stadig ikke der. Okay. Lad os, vi kan købe kampvogn igen. Lad os købe en enkelt kampvogn, og så lad os købe sådan en her også. Den, de har faktisk virket ret fint. Og så lad os prøve at se, om vi kan... Okay, de har nakket min ene Mars. Jeg skulle have flyttet dem hver gang, jeg skød. Det var dumt. Det var vildt dumt, faktisk. Og den er den løbet i. Den er routed. Det er da irriterende. Det er derfor, de der Mars, det er skyd ved dem, og så, hvad hedder det, så flytte dem, sådan, så de ikke bliver counterbatteriet. Og nu kommer de fandme med et fly mere. De kommer faktisk med mange fly. Vi flyver på dem med vores fly, og håber, at det nok skal gå her. Der er i hvert fald masser af fly. Og så kan vi lige høre vores Mars, der giver den gas her. Så, okay, I væk! Trækker bare ud af det der, mand. Okay, herover ligner det, udover at den der, den bare står for gratis skud på os, så ligner det, at vi faktisk kan gå på offensiven her. Så det har vi altså tænkt os at prøve at gøre. Der kommer fandme et fly mere der. Anti-tank fly. I will kill you. Okay, det, vi kan ikke nå den. Sådan der. Kører fremad her. Men ja, vi skal have presset ind på dem her. Og det går meget godt med vores leopardkampvogne. Så nu må vi bare lige se, hvad vi kan få gjort her. Gerne op og have det her stykke. Det kunne faktisk være godt med noget infanteri. Og så bare flere kampvogne. Vi kan bare ikke få nok af de her. Dem skal vi bare have så mange af som muligt. Og vi skal blive ved med at presse dem nu, faktisk. Så hvis vi måske også kan få noget infanteri med de her Milans. Som både har missiler. Og hvad hedder det? Bum. Åh, det så godt ud, den fløj lige op sådan. Ja, de har både missiler, og så har de de her, hvad hedder det, autocannons, som også kan være ret voldsomme. Og så kan vi få nogle pioneers her. Og nogle grenadiers også. Og så skal vi have noget anti-air op og nakke det der fly der, tak.
Og derfor fik vi heldigvis snakket deres AA her. Så det var meget godt. Så skal vi bare lige have nakket deres fly. Forhåbentlig skulle vi gerne kunne fange dem med vores tyske kvalitetsflyver her. Forhåbentlig. Og de har noget AA herover. Så det er nu, vi begynder at presse der. Den her kan bare flygte. Nu først. Og så skal alle de fly derude og flyve, de skal bare evacke. Kom så. Og så skal vi have flere tanks ind. Så vi har lavet klaret det meget godt her lige nu. Og så skal vi have nogle flere kampvogne ind her. Jeg kunne vildt godt tænke mig, at de der kunne få slået det der ihjel. Men det bliver nok lidt svært, fordi den har bare en gun, den her nakker også. Det var dumt. Har to maskingeværer. I bliver bare stående der, så vi ikke bliver slået ihjel. Hvad fanden skal vi bruge mod dem? Jeg ved ikke. Er det bedre, hvis vi rykker dem her herover? Det ville være bedre, ja. Og så rykker vi den her herover. Den kan stadig ikke skyde, den her. Okay, men nu skyder vores artilleri på det der, der var irriterende herover, så det er godt. Og dem her, de unloader. Og så skal de begynde at presse frem her. Og den her havde heldigvis en, ja, hvad hedder det, en Milan også. Unload. Og så skal vi have leoparderne frem her, og så er vi altså ved at være klar til at prøve at presse den her by. Så vi kører op her, vi kører frem med jer. Og så kører vi kampvognene, de kører stille og roligt frem her. Jaguaren bliver stående, de her kampvogne kører ud på flanken. Og så skal vi have noget til at tage sig af det der fly der måske. De irriterende, vi har mistet vores Mars. Nu først dernede, vi skal have noget logistik over til den Mars, vi stadig har stående. Og dem her, de fejrer stadig at will. Okay, vi har lavet en meget god killzone forhåbentlig her. Okay, vi har lige mistet. Smoke! Jeg vil vildt gerne ind i den by der. Jeg vil have de her presser herover. Og dem der, de må gerne unloade. Sådan der. En der, og en der. Og de der to herop til at støtte. Vi mistede en del kampvogne der, men vi er på vej hen til at kunne komme ind. Vi kan også købe nogle flere kampvogne og køre frem. Vi skal bare lige holde øje med, at vi ikke er ved at løbe helt tør. Det er vi faktisk lidt. Men hvis vi er ved at løbe tør, så er vores modstandere formentlig også ved at løbe tør. De her skal unloades. De der, de skal sælges. Dem der, de skal spredes ud. I løber derover, og I løber derover. Og så skal vi bare have noget mere infanteri frem. Vi skal også have har vi en helikopter eller et eller andet? Den der skal vi have frem. Move fast. Den kører vi heroppe af. Dertil. De her panserkvinder, de bliver spredt lidt ud. De kan stå der. Godt. Hvad er der med dem her? Den har ikke så meget ammunition. Den skal have nyt ammunition. Du kan stikke til dem. Der. Så håber jeg, at min Mars, den snart kan skyde. Hvis den kan det, så skyder vi altså lige op og hjælper ham her. Der. Så vi altså ved at være klar snart også til at kunne rykke ind herovre, tænker jeg. Måske dem her, de er løbet tør for morterer, så vi kan køre dem her op. Move fast. Deroppe og få noget ammunition. Den her kan køre op. Dem der kan begynde at løbe frem. Infanteri. Pioneer armbusten. Og nogle jagers. Der, vi skal have noget infanteri til at presse den her by. Og så skal vi altså presse ind her. Nu vil vi have den her. Den her by vil vi have nu.
Og jeg tror faktisk, at vi gør... Den er flygtet godt. Så siger vi firepods der. Og så siger vi firepods der. Så skal vi lige holde øje med, hvad der kommer til at ske. Den der leopard kan også komme op og støtte. Begynder at presse frem. Så får vi altså... Det er irriterende, det der. Don't knock it! Det dræbte den ikke godt. Og vi fik smidt nogle bomber. Den ene blev så skudt ned. Og vi fik så ikke skudt nogle af deres fly ned. Fedt. Mistede bare det ene af vores bombfly. Men så er nu vi klar til at presse ind i byen. Kører kampvognene herud. Skyd den der. Kom så. Fedt. Dem der, de kan komme derover. Dem der, de kan unloade køretøjerne. Kører den der vej, I kører, løber bare efter. Den der, når den er klar, så kan den komme herop. Den der, den kan komme herop og holde øje. Godt nok ikke meget, den kan holde øje der. Der kan den komme hen. Vores morter, de har fået ammunition igen. Fire at will. Og lad os få logistik til dem. Der. Hvad med dem her? Har de ammunition tilbage? De har ikke ammunition tilbage. Det er derfor, de ikke skyder. Sådan der. Ammunition til jer. Hvad med dem her? Har de ammunition? De har heller ikke ammunition, så de skal også have noget ammunition. Hvorfor står den her? Den står der lige der. Den kunne da give dem noget ammunition. Og den her, den har heller ikke mere. Move fast. Godt være, at vi skal have mere ammunition med, faktisk, kan jeg se. Fordi vi begynder at løbe tør for ammunition her. Okay, de her, de skal bare... Kampvognene er dog ikke gode inde i byer. Så lad os stille kampvognene herover, og så lad os få infanteri ind. Kampvognene herover. De der, de kan komme ind i byen. Dem her, de kan komme derop. Kampvognen, en enkelt kampvogn. Herover. Sammen med den her. Dig, ind i byen. Vi skal have fundet deres command vehicle. Og så skal vi selv have sat en command vehicle ind. Så det, vi sætter vores kampvogns command vehicle derhen, og så kører vi ekstra tank til flanken. Så sætter vi fly på deres pokkers fly her. Nu vil de meget gerne nakke den. Det kan vi ikke nå. 7 missiler. 12 missiler. Dig der, kører lige derover for den supply. Kører den her herop. Vi har fået supplyet dem her nu. Endelig har vi fået dem supplyet. Okay, den hvide streng er deres ammunition. Åh nej, vores Mars. Move fast. Ham her er lidt tør for ammunition. Han kan køre herned. Dem her har fået lidt ammunition igen. Måske skal vi counter battery lidt. Sådan der. Hvorfor er det, vi ikke har fundet deres... frem med dem her. Nu er vi lige ved at være der, at vi kan overtage den her. Så vil vi faktisk begynde at få point. Vi har en masse infanteri ind i den her by her. Hvilket er det sted, du gerne vil have infanteri. Og nu får vi noget mere derind, så det er jo perfekt. Lad os få dem her derover. Lad os få noget recon ud og køre herover, så vi kan se noget i jagersne. De kan også komme afsted. Vi har faktisk en recon mere her. Så det er okay. Klarede vores fyre her. Den klarede det sgu. Så siger vi firepods. Lad os få bumpet det der sted. Der var godt nok meget AA deroppe. Vi skal næsten også have noget AA op. Vi kører to af dem der.
til at starte med. Køre noget lidt billigt AA derop, fordi vi er lidt nervøse for at miste. Måske også købe nogle af de her bedre. Nu har vi fandme taget punktet, så nu tjener vi endelig point. Det er godt. Nu skal vi bare holde. Den der kan køre derhen. Dem der er en i hver. Okay, de er en i hver bygning nu. Lad os få nogle af de her op og støtte den afdeling. Så har vi nogle kampvogne der. Som vi gerne vil have til at stå herinde faktisk. Okay. Eller den der har skudt. Så når den har skudt alle sine missiler af, så skal den bare move fast. Derover. Og så kan vi køre en sådan en her derover. Min fly. Jeg mister alt mit fly nu. Tumpe. Man skal huske de der fly der. Og få trukket dem hjem. Jeg skulle ikke have sendt dem alle sammen afsted. Dig og dig, I tomme. Move fast. Hvad med jer? Har I noget ammunition nu? Det har de, heldigvis. Men den der, er de løbet tør, eller hvad er de? Supply, de er fuldstændig løbet tør. Kører dem bare herover. Du kan unload der. Og du kan unload der. De der kan sælges. Det lyder sjovt, den her. Der bare huller over alt lige nu. Der kører derhen, og så... Okay, ingen af jer har noget ammunition tilbage. Få noget ammunition frem til dem. Jeg ved ikke, hvorfor den her ikke har givet om at resupply den. Men det har den så åbenbart ikke givet. Den der har fint med ammunition. Move fast. Der. Move fast. Ryk herhen. Altså, vi holder jo det her lige nu. Vi har dem. Vi har mistet alle vores fly. Ej, så har de fandme taget den her over nu. Det er ikke så godt. Så skal vi hen og støtte der. Nu gik det ellers lige. Synes jeg lige, det gik så godt. Nu har vi taget den ene side, og så har de taget den anden side her. Firepods. Skyd derpå med den store, store fætter her. Og bum lige der. Der, hvad har vi her, der ligger og skyder? En eller anden sjov en. Den her kan måske også komme derhen, så er der større chance for, at den rammer noget. Og når de er færdige med at skyde dem her, så... De skyder derover, hvor vores artilleri stod før. Det er godt. Det tager heldigvis noget tid at, hvad hedder det, at skyde, så... Move fast. Drive! Hvad med vores andet artilleri? Skyder det? Det har ikke meget ammunition tilbage. Men nu skal vi jo støtte vores allierede heroppe, som har mistet byen, hvilket er meget irriterende. De der to kan køre frem også. Kampvognene kører frem her. Så skal vi have endnu flere kampvogne ind.
Nu har vi faktisk ikke flere kampvogne, vi kan kalde ind. Så hvis vi har det her, vi kan sætte ind og støtte med ekstra jægers. Det virker også som om vores allierede er kørt pænt trætte nu. Det virker som om alle er kørt pænt trætte nu. Normalt plejer de her kampe heller ikke at vare så længe. Jeg skulle have sat, at den max kunne vare en time. Der har vi fjender der. Hvis vi kan presse op her og presse ind i de her huse, og så hvad hedder det, få en leopard leder derop, så kunne det være godt. Ja, dem her er noget af, de har slet ikke noget tilbage længere. Move fast. Artilleriet æder bare det der. Og så skal vi altså bare have så meget infanteri ind i byen der som muligt. Åh, de bomber os hardcore derovre fra. Okay, counter artillery. Counter battery. For jeres siden. Og I der, I kører også bare counter battery. De fyrer bare løs med alt muligt lige nu. Så skal vi bare lige have vores kommandofætter ind. Og vores infanteri er ved at være fremme her. De kommer løbende ind her. Jeg er glad for, at jeg ikke er her. Det var sindssygt, mand. Okay, de har en ordentlig troop deroppe. Hvor har vi vores Mars? Den har vi der. Nul ammunition til. Den har et det hele, altså. Den ene har lidt. Dem der har lidt. Den der har slet ikke noget. Move fast. Så er det vores sidste ammunition der. Der røg. Move fast dertil. Kampvognene herover. Vi har en enkelt af dem her, den kører vi herover, så kan det her blive en kampgruppe, vi kan køre ind. Men fjenden er også ved at løbe tør. Det eneste, de gør lige nu, det er, at de bare bomber. Det meste af vores by, eller det meste af vores hær, er gemt her. Heldigvis. Dem der kan vi sælge. Vi har en masse AA dog. Lad os køre nogle geparder ind. Sådan der. Kunne vi please få ramt på det der fly der nu? Nu flyver vi altså bare mange fly. Den skal bare dø, den der. Sådan der. I væk. Derhen med dem. Okay, vi begynder at tage det område herover nu. Vi har taget punktet nu, så det er godt. De der skal bare sælges. Dem her, de står her. Det er godt. Lad os få noget mere infanteri ind i byen. Vi har en jæger group, vi også kan sende ind. Så sender vi dem her. De har jo missiler, så de er altså heller ikke helt dårlige. Okay, lige nu der er det også, der virkelig score point, så det er hammer godt. En group der, og en group der. Kom så, de her. Run. Okay, der er kun en i den der. Okay, de er pænt skadet. Desværre. Og der er også bare artillery fight lige nu. Uden lige. Okay, counter battery. Alle artillerikanoner, I kører bare counter battery lige nu. Gerne have deres artilleri til at stoppe med at skyde på os, fordi vi har faktisk... Okay, vi har to kampvogne der. Og den Jaguar, og den Jaguar. Vi kunne faktisk godt lade en sådan pincer movement ind her. Jeg ved det sgu ikke. Lige nu der står det jo meget godt. Vi har to kampvogne der og der. Okay, nu kommer de med vildt meget her. Det var der, artilleriet kunne være ret nice at have. Vores leopard kan dog åbne op. Og infanteri ude i det åbne. Mod en mod panter. Det gør ondt, det her.
godt. Herover der kan vi bare se, hvor alle deres kampvogne de sprunget i luften. Der var krater, mand. Det her var alle mine kampvogne sprang i luften. Åh, det. Nu skyder de artilleri på os her. Vi har alle vores på counter battery. Har den her overhovedet noget supply tilbage? Kunne du please supply den der? Men måske et andet sted. Move fast. Derhen. Og vi har fået nye tropper ind, der bare kan blive sat ud i huse her. Sådan der. Tilbage med jer. I der. Ud med jer. Dig, du kan blive solgt. Dig. Så får man, jeg tænker, man får nogle af pengene tilbage. Der er nogle af de der units, der ikke kan, der kan og ikke kan noget. Så de fylder bare. For eksempel den der fylder også bare. Selv den. For fair price. Lad os prøve at presse op her. Okay, vi har allerede 50%, så I kan se, hvis vi havde fået dem begge to ret tidligt, så havde vi kunne vinde det her meget hurtigere. Skovene var fuldstændig ødelagt her. Byen blev bare bumpet sønder sammen. Spread out. I virkeligheden burde vi bare køre frem af her. I rykker derover af. Du rykker lige en gruppe længere frem her. Han er desværre kun MP5 af dem her, så det er ikke fordi de er sådan vanvittige. Men den her, den har en MG3. Så den vil, den vil godt kunne skyde mod sådan noget infanteri uden problemer. Han har bare ikke line of sight desværre. Det har vores kampvogn så heldigvis. Den der, den åbner bare op med hele mulvitten. Det er nice. Hammer nice. Okay, og vi har faktisk masser af penge. Lad os få købt nogle flere jagers ind. Panzer Grenadiers. Logistik. Vi har en lille smule logistik tilbage her. Lad os få det ned her. Hvorfor supplier han ikke den der? Jeg forstår ikke, hvorfor den ikke bliver supplied. Den der har jo supply. Auto supply. Stop. Endelig. Det kan også være, det fordi den er gået i stykker. Okay, men det er fint. Det, anyways, går det meget fint. Den her kunne måske gå på pounder battery. Og de har sgu sætte nogle tropper ind i byen herovre. Jeg kan bare høre MG3'erne der bare fyrer. Det er fedt, der bare sådan ligger. Folk er bare prøve at flygte. Der lå sådan tasker og sådan noget her, så de kan noget at pakke. Støt dem dog. Nu kommer jeg talleriet lige om lidt. Ja, det kan jeg se, det gjorde det her. Ej, så det her, det var fandme et hårdt kamp. Især herover er der sindssygt, mand. Så ser jeg også, hvor mange krater der er. Der er døde mange soldater. Der ligger et fly her. Og her der er der bare kampvogne smadret i en stor omgang, mand. Tre kvarts. De her, de er heldigvis ret hurtige. Frem med dem. Så kan vi kan godt begynde at presse længere frem her. Det virker til, at vi har fuldstændig taget alle deres ting. Normalt vil man nok sætte på, at den vil slutte efter en vis antal tid. Og så er det bare dem, der har flest point, der vinder. Men vi har simpelthen bare brugt al vores ammunition og alt muligt. Dem her kan måske godt køre frem. Den her supply. Move first. Dig. Counter battery. De har bare slet ikke nok supplies til den her. Virker det som.
men nu fyrer vi der nogle missiler af. Jeg tror, vi skal have nogle flere supplies i det her dæk. AA havde vi rigeligt af. Vi har faktisk ikke rigtig brugt noget af alt det gode AA. Det var lidt fjollet. Vi kunne have købt nogle af dem her, der kunne have hjulpet. De har ret meget. Ret mange missiler. 6 missiler. Hvad? Nej. Kører 2 af dem herover. Men nu bomber vi noget counter battery her. Så de har et eller andet, der skyder her. Og det ærger det så nok over. Det var lige det, vi fik ramt på noget. Så det er godt. Der har vi sgu en eller anden, der var et eller andet missilagtigt. Vi mistede mange kampvogne i starten også på ikke at vente på at få de dyre kampvogne. Tænker jeg. Sådan føles det i hvert fald en lille smule for min, hvis mit vedkommende. Hvad er det her vores? Selvinger squad. Nå, det er de der AA-kanoner. Afsted med dem. Den ser sindssyg ud. Glad for, at jeg ikke skal have sådan en. Den der, den kan bare trækkes ud. Men som vi kan se, så vinder vi lige om lidt her. De har slet ikke noget tilbage. De sender en lille smule Wotareski ind her. Og de er væk nu. Så er det en enkelt helikopter der. Vi kan måske lige bombe det her område, hvor de sikkert har tropper. Ja, der var et eller andet motorvejs eller andet. Nej, det er ikke en motorvej. Så evakuerer vi bare dem. Jeg har også været for dårlig til, at jeg smed mit fly væk hele tiden. Oh, fuck. Til at gøre noget, det der. Vi ser vores ja, det, hvad er det vi har her? Morter. Heavy morter. Ja, vi skulle nok have haft nogle af de bedre AA-kanoner ude lidt tidligere. Og så skulle vi nok have, hvad hedder det? Åh, jeg havde også mange losses, mand. Men vi skulle nok have, hvad hedder det? Ja, for det første har haft nogle bedre kampvogne ud, og så skulle vi have haft nogle bedre AA ude meget tidligere, og det ville have hjulpet rigtig meget på, det tænker jeg. Men det var simpelthen et kig på, hvad hedder det, Warno. Jeg håber, I nød den her video. Hvis I har nogle spørgsmål om spillet, skriv det ned i kommentarerne, så vil jeg prøve så vidt muligt at svare på. Og så ses vi næste gang i den næste video. Den danske and, sign off. Stupid.